Men jeg synes, vi har en vanvittig alkoholkultur her i Danmark. Jeg ved ikke, om I ved det her, men vi har slået Sverige. Præcis, ja. Vi har slået Sverige at drikke. Det er jo et land, der er kendt for en utrolig stram alkoholpolitik, men så samtidig også for folkefærd, der bare skider på alle regler, og så bare brygger deres eget lort, ikke? I skal fandme ikke fortælle mig, at Astrid Lindgren ikke var fuldstændig væk på hjemmebrænd, du han for et par korser på torget. Når man skriver en historie om en hjemløs dreng med en propel på ryggen. Man har drukket et eller andet, det har man. Vi har en vanvittig alkoholkultur i Danmark. Altså, man kan jo ikke nævne en eneste begivenhed, hvor man ikke også lige har en undskyldning for at drikke sig pissefuld. Er det ikke rigtigt? Altså, så hedder det jul, så hedder det julebryg, så er det påske, så er det påskebryg. Nu er jeg fri, nu er det fyraftensbajer. Vi har opfundet reparationsbajeren. Det er den bajer, vi drikker, når vi har fået for mange bajer dagen før, altså. Det er jo skruen uden anden. Hvornår fanden stopper det, når vi dør? Nej, for så er der gravøl. Altså, hvad sker der?